Harboes Bryggeri er en familieejet virksomhed gennem 5 generationer, der siden starten i 1883 har haft sit hovedsæde i byen Skelskør. Herfra bliver Harboes 3 bryggerier i Danmark, Tyskland og Estland koordineret, og herfra styres forretningsaktiviteterne på mere end 90 markeder verden over. Et professionelt og dedikeret team af medarbejdere kombinerer traditionelt håndværk med moderne, avanceret teknologi. Og det er jo en utrolig spændende udvikling fra at være et meget lille lokalbryggeri i 80'erne, indtil Bernd Grise kom til, og så hvordan den vækst har været efterfølgende, som har givet os et fantastisk afsæt til i dag at være en international virksomhed med en lang række brands, som nyder stor anerkendelse i de forskellige verdensdele, som vi nu sælger i. Øl er Harboes passion, hvor bryggeriet har en lang og stolt tradition. Men der produceres også læskedrikke, juice, energidrikke og ikke-alkoholiske maltdrikke af høj kvalitet. Harbo arbejder konstant på at udvikle og forny sine produkter, og dette innovative arbejde udføres tit i samarbejde med kunderne og bryggeriets egen udviklingsafdeling. Således udvikler Harbo også en vifte af maltbaserede ingredienser, som markedsføres til den internationale fødevareindustri. Jeg har været på Harboes Bryggeri i 16 år, så vi føler os lidt som familie. Der er ikke så højt fra gulv til loft. Når man kommer her på Harboes Bryggeri, så er man smilende, fordi man forventer en god oplevelse. Og det får man. Vi behandler hinanden ordentligt med respekt. Og når vi så forlader virksomheden og har arbejdet hele dagen, så går man hjem og har haft en god oplevelse. Så går man smilende hjem. Fremtiden for os er at kunne køre Harboes Bryggeri videre i familiens ånd, i medarbejdernes ånd og i vores aktionærers ånd. Harboes kerneværdi er ansvarlighed, og derfor er det også koncernens strategi, at den fortsatte vækst og udvikling skal ske på et bæredygtigt grundlag. Det er ikke så meget spørgsmål om den her nu-gevinsten, men det er mere det at sikre, at tingene også fungerer og kan udvikle sig de næste 30 år. Mange af vores medarbejdere har haft både 10, 20, 30 og 40 års jubilæum her på stedet, og det viser jo, at det er et dejligt sted at være, kan man sige, ikke?